Kender du det, at når det virkelig fungerer for jer på arbejdet, så er det, når alle går rundt med en følelse a den her. Hvor er det bare godt, at det er mig, der er mig, og det er mig, der skal lave det, som jeg skal lave i dag. Og at jeg ovenikøbet skal lave det sammen med de kolleger, som jeg skal arbejde sammen med. Der var faktisk ikke ret meget i hele verden, som jeg hellere ville lave, end det, som jeg skal lave i dag. Det er jo, når den følelse opstår, at den enkelte har det bedst, og samtidig også der, hvor man præsterer bedst. Så hvordan opstår den der følelse? Hvad er størrelser som trivsel og arbejdsglæde egentlig lavet af? Det er det, som mit foredrag handler om. Jeg tager udgangspunkt i forskning. Jeg har studeret den del af psykologien, der hedder positiv psykologi, og jeg har indtil videre skrevet 5 bøger om det. Jeg tager også udgangspunkt i mine egne praktiske erfaringer som leder. Jeg har både brugt og afprøvet de metoder, som jeg fortæller om i foredraget. Og jeg vil give dig 3 meget klare billeder, som du både kan huske og bruge, når du kommer hjem fra foredraget. Det er et skib, en bøn og en flaske. Og jeg både håber og tror, at når du kommer hjem fra foredraget, så vil du være enig med mig i, at her er noget, som alle mennesker bør vide noget om. Og samtidig så tør jeg også godt garantere, at det ikke bliver ret kedeligt.